Helt godt til Jøtskanalen. Mit navn er Daniel Gostokanal. Her har vi IC3-toget med nyt logo 5071. Med grøn dør og nyt logo. 5471 og 5271 med grønne døre og nyt logo. Husk at smide den video et dobbelt like, og mit navn var Daniel Gostokanal. Vi ses i næste video her fra Struer Station året 2019. Station året 2019. Mit navn var Daniel Higgaards Tugernal. Husk at smide den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video.